Dommelim! Må! Sådan! Hov! Hvor kom den fra? Det er Normans værelse. Jeg må hellere ringe efter hjælp. Brænd! Brænd! Oven på Dillys forretning! Det brænder oven på Lavpris supermarked. Alle mand på posterne! Sam, det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger Tingsen her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillys. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman, se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, det er vel. Okay, Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast, Sam. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price! Sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillys. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule neglelak fjerner. Det her bliver bare så sejt! Jeg har taget noget frokost til... Dukke? Dukke? Dukke! Hvor er du? Parat! Start! Nu! Se! Det er da sikkert nok! Nu er det min tur! Men den ramlede jo lige ind i muren, Norman! Det er bare fordi dukker ikke kan bremse! Undskyld, Trevor. Jeg lagde nogle kilo under hjulene i morges. Jeg forstår ikke, hvad der kan være sket med dem! Parat! Start! Nu! Racerkører Norman Price, tag føringen! Norman! Du rammer ind i muren! Norman! Brug bremsen! Hvilken bremse? Ser hun ikke skøn ud? Jeg tror, du er ved at blive helt glad for Dolly. Godt, så er vi klar. Skulle vi ikke lige tage os en kop te, hva'?
Se, det er det, jeg kalder et rigtigt gemmested. Oh, ved du hvad? Vi finder dem aldrig. Nej, vi har let overalt. Hey, far ud og fiske. Nå ja, hej far! Det var sært. Jeg håber ikke, det er lejen, der igen er faldet søvn under hummerruserne. Lad mig se nu der. En blind passager. Jeg tror, jeg er søsyg. James, jeg tror, jeg har fundet Mandy. Eller altså far her. Se! Du har ret. Vent lidt. Hvorfor hænger hun ud over siden på båden? Hun ser ikke ud til at... Klamt. Du må aldrig gemme dig på en båd, Mandy. Det er alt for farligt at være på en båd uden redningsvest. Tænk, hvis du var faldet over bord. Det må du virkelig undskylde, Mr. Jones. Det var bare fordi, vi lavede gemmeleg. Ja, en anden gang skal du gemme dig et sted, der er mindre farligt. Det skal jeg nok. Det lover jeg. Fundet! Tak, Sarah. Nå, men så har Norman jo vundet gemmelejskonkurrencen. Vi må hellere finde ham og fortælle ham det. Lad os håbe, Norman gemmer sig et sted, der er mindre farligt end min båd er. Juhu! Ved I, hvor Norman er? Han skulle have været hjemme til frokost for længst. Det er hans livret. Fiskefiléer. Vi leder også efter en Mrs. Price. Vi leger gemmeleg. I tror da ikke, der er sket ham noget, vel? Han gemmer sig bare. Han har det helt sikkert fint. Måske er det bare en fornemmelse, men jeg tror, han er i fare. Jeg bliver nødt til at ringe efter hjælp med det samme. I tror vel ikke, han er i fare, gør I? Jeg håber, øvelsen går godt. Dolly er helt afhængig af os. Hun er i gode hænder, Elvis. Norman Price er ikke kommet hjem til frokost. Han gemmer sig et sted i Ponty Pandy. Hvad med at ringe til Tom Thomas, ja? Han kan se mile vidt fra sin helikopter. God. Nu kom der en flue ind i stedet for. Væk fra min saftevand. Nu skal jeg hjælpe. Au! Elvis! Undskyld. Det var et uheld. Se! Der er en! Ha! Jeg så den først! Det er ikke en vandrefalk. Det er en havmåge. Jeg ved godt, hvordan en måge ser ud. Det var en vandrefalk. Lad mig se. Nu skal jeg altså have kikkerten, Sarah. Nej, du skal! Vi kan ikke se nogen her. Vi skal højere op. Men den vandrefalk fløj altså ned i dalen. Ligesom Tom sagde. Det var en havmåge, Norman. Kom så, ind i bussen alle sammen. Hey, hvorfor tror Trevor altid, han har ret? Hvor er det varmt herinde? Hvorfor må vi ikke åbne vinduerne? Fordi airconditioneringen ikke fungerer, hvis vinduerne er åbne. Men den virker jo ikke alligevel. Det er problemet. Den fungerer udmærket, Norman. Men hvorfor er pilen så helt op i det røde felt på termometeret? Se der! Røg! Nej! Ud alle sammen! Nu! Hold jer helt væk. Jeg skal bare lige kigge. Nej, du må ikke åbne køleren, så kommer luften ind. Jeg ved godt, hvad jeg gør. Nej! Nej! Trevor, ring til brandmand Sam. Brand i en bus? Nej! Der er brand i en bus oppe i Ponty Pandy bjergene. Det må være Trevors bus. Han har taget ungerne med derop her i eftermiddag. Hvad? Så har vi jo ingen tid at spille.
mig, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden. Og den tigger. James Jones sidder fast under den. Stranden sammen, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal nok sammen. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Der er de jo. Her, Penny, til sammen. Kom ind, Penny. Jeg kan se dem sammen. De er nede ved de store klipper. Tak, Penny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, går du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben, så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Jeg er ude! Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Ure. Masser af... Vækkeure. Nå, nu ved vi da, hvad der er i kasserne, ikke, James? Det ville aldrig have været sket, hvis vi ikke havde skændtes, far. Undskyld, far. Jeg skulle bare høre efter, hvad du sagde. Kom her, min dreng. Nogle gange bliver man bare nødt til at finde ud af tingene selv, ikke? Tak, Sam. Tak, Elvis. Det er det, vi er her for, James. Hvis der er noget, jeg ikke kan acceptere, Crittenton, så er det slendrian. Når man er brandmand, må man altid være ansvarlig. Jeg vil, herr brandmajor Steele. Men da du har gjort det så godt i dag, så har Sam faktisk indstillet dig til en præmie. Det var dejligt. God aften, Dillis. Hvor er Norman? Jo, han ville hellere skateboarde. Men se lige, hvad han har lavet til mors dag. Hvad er det? Det ligner en kapsel, der er summet fast på et stykke træ. James, vær sød nu. Det er en lysestage. Har du noget imod, jeg tænder den? Nej, Dillis, selvfølgelig ikke. Slet ikke. Mors dag er noget skidt. Alle mine venner er sammen med deres mødre. At køre på skateboard er vildt kedeligt, når man er alene. Tak, fordi du inviterede mig ud, Trevor. Det var en dejlig idé. Med dem med levende lys. Undskyld. Brønd helt væk, Dillis. Brønd! Okay, alle sammen. Tag det roligt. Vi skal alle sammen ud af restauranten. Brænd nede på fiskecaféen. Brænd på fiskecaféen. Fart på, mande. Det er ikke falsk alarm denne gang, Sam. Charlie har selv slået alarm. Jeg ved, hvor det brænder henne. Penny og Elvis, I tager slangerne. Jeg går ind og tjekker, at der ikke er nogen tilbage derinde. Okay, Sam. Mor! Mor! Norman, bliv her! Men min mor er derinde!
Din mor er derovre, Norman. Norman! Åh, mor. Jeg var så bange. Jeg troede, du var i fare. Åh, Norman. Så er du ikke helt ligeglad med mig alligevel? Selvfølgelig ikke. Du er jo min mor. Prøv nu. Beklager, Norman. Du holder udkig efter sten. Der er noget til venstre, far. Jeg mener, til bagbord. Det er stort. Jeg ved ikke, om det er en sten. Det kan måske være valens mor. Hvad er det dog, du laver? Jeg sagde nej, Norman. Norman, hvorfor gjorde du det? Jeg ville jo bare fange den, så jeg kunne blive vinderen. Far, der kommer vand ind. Vi sprøver læk. Ej, ja, det var lige, hvad der manglede. En nødblus. Charlie må være i problemer. Du må hellere ringe til brandmanden sammen. Charlie har problemer på sit skib. Redningsaktion til søs. Skib fuldt i bugten. Menes at være fisker Charlies. Muligvis børn ombord. Vi synker! Hjælp! Hjælp! Forlad skuden! Tag det roligt, Norman. Den vigtigste regel. Jeg ringer til brandmanden sammen. En skovbrand. Sarah og James Jones er blevet væk. Lynet er slået ned i skoven og har startet en brand. To børn savnes. Skal vi tage radar med? Han kunne hjælpe med at lede. Jeg tror ikke, han kan klare det. Han er alt for nervøs. Vi kunne da i det mindste lade ham prøve. Jeg henter ham. Jeg har også ringet til Tom. Han kan bekæmpe branden fra helikopteren af. Kom så, ven. Du kan godt. Sådan der. Vi løber den forkerte vej. Jeg kan ikke genkende det her sted. Lad nu bare mig om det. Jeg er bedre til at finde vej end dig. Ret. Men hvordan skal vi finde den rigtige vej? Altså, vi kunne kigge efter ting. Vi så på vej herhen og følge dem. Som den store sten der, for eksempel. Bronwyn, har du nogle af tvillingernes ting? Det er bare så rart, der kan få færden af dem. Kun deres regntøj. Se her, ven. Snus en gang til det her. Kom nu, radar. Det er vigtigt. Vi skal finde James og Sarah. God hund.
kommer helikopteren! Top! Se! Det er den store sten, du fandt tidligere! Og der er brønden! Vi har fundet den rigtige vej! Jeg kan høre en, der gør! Ulla, kom væk fra vejen! Hurtigt! Nej! Hold fast, Elisabeth! Okay, alle sammen. Ud af bagdøren. Kom så. Stille og roligt. Det må man da rigtig nok kalde en flot rute. Er alle okay? Ja, det tror jeg da. Godt. Så bakker jeg bussen tilbage ud på vejen, og så skal vi afsted til skole, ikke? Mr. Evans. Se! Nej! Var det ikke meningen, at du var syg? Vi har brug for hjælp. Skal vi ikke bare ringe til brandmand Sam? Jeg vil gerne, men min mobiltelefon ligger i bussen. Overlad det til mig. Jeg så Mikes telefon ligge i hans værktøjskasse. Åh, Trevor Evans bus er ved at falde ud over klipperne. Ude ved klipperne. Trevor Evans bus er ved at falde ud over kanten. Ingen tid at spille sig. Ponty Panty brandvæsen til bjergredderne. Vi har brug for din assistance, Tom. Tom, vi er der næsten. Der kommer brandmænd Sam! Det her er et godt sted at gemme mønterne. Her kan brandmajor Stile helt sikkert godt finde dem. Det lyder som Jupiter. Hvad må der sker? Herovre, Sam! Han er afsted nede under de sten der. Så Radar, find James til os. Med Radars gode lugtesans kan vi finde ud af præcis, hvor James er fanget. På den måde kan vi nøjes med at rykke på stenene lige rundt om ham. Gå, hund! Er du okay, James? Ja. Ikke en skramme. Jeg blev ikke ramt af noget. Jeg har bare spærret inde bag stenene. Penny, skynd dig at hente præsendingen i Jupiter. Vi bliver nødt til at lave en afspærring i tilfælde af, at der falder flere sten ned. Det skal jeg nok, Sam. Godt, at du kunne komme, Elvis. Tak, chef. Hej, hej, Sam. Sådan der. Forsigtig, James. Lad os lige tjekke ham en gang. Tak, Sam. Tak alle sammen. Jeg skulle have holdt mig væk fra klipperne, ligesom du sagde. Ikke også, Major Steele? Du var heldig denne gang, James. Men hvorfor gravede du overhovedet der? Jeg troede, jeg havde fundet en fødselsdagsgave til min mor. Men det var bare en sodavandsdås. Jeg ville så gerne have givet noget helt særligt. James Jones!
Det eneste, jeg ønsker mig, er, at du er i god behold. Brandmajor Stil, hvad med at prøve en sidste gang, om du kan finde de der mønter? Jeg tror, jeg har fået metaldetektor nok for i dag. Og kom nu, chef. Bare en hurtig tur. Lad så gå da. Følg med, Crittenton. Tjek hans udtryk, når han graver min sparebøsse frem. Næh, kom lige herhen, alle sammen. Har du fundet noget spændende, chef? Ja. Gamle mønter. En hel masse. Jeg vidste, de kostbare mønter lå begravet her. Hvor er du bare fin. Hey, hov. Psst. Væk med dig. Charlie. Jeg forsøgte at skabe kontakt. Ja, det siger du ikke. Ja. Hey. Er det dig dernede, Norman? Nej, det er det ikke. Det er en ulv! Gå ikke i panik, Norman. Jeg ringer til brandmand Sam. Norman, hent telefonen. Jeg kan ikke, mor. Jeg bliver bare spist. Og så brug brandalarmen. Det brænder ikke, men det er en nødsituation. Knus glasset. Men hvordan, mor? Der er for langt derhen. Hvad ved jeg? Smid noget efter den. Hvis bare jeg havde min fodbold. Så tag den. Den er bag ved disken. Okay. Jeg skal gøre mit bedste. Men jeg har kun ét forsøg. Det er lavpris supermarked igen. Falsk alarm uden tvivl. Den der knægt, han er bare for meget. Mor, Sam kommer slet ikke. Han tror bare, jeg lader som om igen, og nu bliver jeg spist ligesom ham, drengen i historien. Det bliver vi begge. Jeg er bare så ked af det, mor. Det hele er min skyld. Jeg startede alarmen. Jeg vil bare have min fodbold igen. Norman. Det er Sam. Det er Sam. Forsigtig, ellers falder vi. Jeg vidste, der ikke var nogen dinosaurus. Det var der. De er bare meget gode til at gemme sig. James. Hvad? Se vandet. Vi er fanget. Far. Jo, jeg så dem for et par timer siden. Jeg tror, de var på vej ned til stranden. Og de er ikke tilbage. Og tidevandet er inde. Og jeg ringer til brandmand Sam. James, Sarah, Norman. Forsvundet. Det er altår. James, Sarah og Norman, alle er savnet. De sidst set på stranden. Kontakt bjergredderne. Tom kan søge fra luften. Penny og jeg søger fra vandet. Okay, Sarah. Jeg har dig. Men hvor er Norman og James? De gik ind i grotten, men
Tænk, om de kan komme ud igen. Indgangen til grotten er oversvømmet, Tom.